Vreme je snagli Rogoznike. Vi snagler også en ø derovre. Skal lige ned ad en lille stejl nedfart her, men det ser ud til godt, at det er værd. Så er vi på vej i vandet her ved Rogoznica, Rogoznica eller sådan noget. Vandet det ser ud til at være mega klart dernede. Og vi har fået videre, men der er rigtig mange blæksprutter lige her. Vi håber, at vi kan filme en. Lytter.
hidden beach ved Rogoznica. Her er så rigtig lækker. Man kan godt køre herned, men der er ikke meget plads at vende på. Men det kan varmt anbefales. Det er altså et lækkert sted. Vi har lige snorklet lidt rundt hernede. Jeg så en stor sort snegl af en slags. Det har jeg aldrig set før. Jeg vil sige, den var i over et kilo i hvert fald.